Anders, sidst vi snakkede sammen, det var kort inden Europamesterskaberne, 2011. Og der filosoferede du lidt over, hvordan det ville gå, specielt med pigerne. Du var ikke i tvivl om, at drengene ville, og herrene ville klare sig godt. Det er den 19. maj, og ny sæson er overstået i dag. Mini, junior, yndling, senior, piger, damer. Hvordan er det gået, synes du? Det er gået rigtig godt. Der er ikke... Hvis vi tager op fra og sammenligner med internationalt niveau, så har vi lang vej igennem. Nu har vi lige set, hvad de har kørt i de seneste mesterskaber. Og der kan vi ikke følge med på seniorniveauet. Men hvis vi vender tilbage til vores minier, så er der ingen tvivl om, at vi har potentialet til minierne. Dem, der er minier nu, er dem, som kommer til at vinde hjem. Det er jeg ret sikker på. Selvfølgelig kræver det noget grundig forberedelse også som forbund, og vi skal give dem de rigtige muligheder, både i forhold til klubberne og i forhold til landsholdene. Men vi har potentiale til også at blive europamester i pigerækken eller damerækken. Så det bliver en triumf, når vi får 3 guldmedaljer engang. Men bliver det så i 2012? Mit bedste bud er, at det tager de 8 år, før vi vinder. Vi tager den langsigtede løsning her. Det handler hellere om at bygge det ordentligt op for bunden. Ja. Vi kommer ikke til at vinde til næste år. Og vi kan forhåbentlig kæmpe om medaljer, måske bronzekampen. Men det vigtigste er, at vi får nogle landshold, der fungerer, og vi får nogle piger, der kæmper for det, om de så når medaljen eller ej. I juniorpigerækken, der vil jeg tro, at vi har niveau til at kæmpe om førstepladsen, men vi er måske ikke favoritter til den. Så det håber altså jeg rigtig meget. På europæisk niveau. Jeg synes, når vi ser herhjemme på den langsigtede løsning med de pigehold, vi har nu, og specielt Team Grønne Greve, som har vundet stort set alt, hvad de kan stille op i, de har rigtig, rigtig godt materiale, og de har lagt en god stil for, en flot stil for, hvordan der skal trænes og hvad man skal arbejde på, som smitter af på rigtig mange andre klubber. Vi ser Boldbro springe sværere end Team Grønne Greve i juniorrækken, men har så måske ikke lige udførelsen til det, men vi er rigtig, rigtig godt på vej på det aftryk, som de store klubber, som f.eks. Greve har sat på sporten. Hvad med yndlingepigerne? Yndlingepigerne, det er heller ikke dem, der kommer over ved VM. De gør det rigtig godt, men dem, der gør det rigtig godt i yndlingerækken, det er juniorne, der stiller op der. Vi har nogle gode yndlingepiger generelt i landet, men i forhold til internationalt niveau, så har vi et stykke vej endnu. Men vi kæmper, og vores gymnaster og træner hjemme, de kæmper også rigtig godt for det, så jeg er meget fortrøstningsfuld for det. Ja, tak skal du have. Selv tak.